gad dig. Katrine, okay, du skal stå her. Okay, her har jeg en spil kort, og der er ikke noget snyd ved dem. Det er helt almindeligt. Du må godt tjekke, hvis det... Fordi jeg bruger alligevel nogle andre kortspil på efter, så det gør ikke noget. Du må også godt blande dem, hvis du var. Du må godt blande dem. Det er helt... Okay. Okay, ud af det skal vi have valgt en kort. Og det gør vi sådan her. Du vælger bare en kort. Og så skal du skrive dit navn stort hen over kortet, forsiden. Og så må du godt vise den til alle sammen, så alle kan se, hvilken kort der. Altså, du må også bare skrive navnet på kortet. Og jeg kigger det. Er fandt? Godt nok. Så er det kort. Åh, du har kullet den godt nok. Og vise den sidste gang. Okay. Gør lidt kort. Okay, vi kan gøre sådan, at vi lægger den her i midten. Er du god til at spille kort? Hvad spiller du? Og hvad med? Så er du god til at blande kort og sådan noget? Nå, giv den en chance. Bare lige blande den rigtig godt igen. Kom lige op. Kan jeg få det til at stå her? Vent. Godt nok. Ud af det kan jeg lige også lige give den en gang til. Okay, skal jeg komme længere frem? Okay, vi skal gøre sådan her, ikke? Prøv at se her. Var det dit kort? Pis. Prøv en gang til. Pis. Okay. Det her. Pis. Det her. Prøv at se, om du kan finde din kort. Bare sådan lige bladre igennem. Kan du se dit kort? Okay, så må jeg tabe den et eller andet sted, men inden jeg tog hjemmefra, der har jeg en forudsigelse på min kort, eller i min sko. Lige tager den frem her. Prøv at se, inde i min sko, ikke? Jeg skal også bruge den, her. Du vil holde den her. Fordi inde i min sko her, har jeg en forudsigelse. Jeg har en citron med som forsidse. Det er fordi, det jeg godt bedt om, det er, at jeg har ikke noget af. Jeg vil godt bedt om at sådan, bare skære midt over. Jeg holder. Bare skære midt over. Bare tage det stille rundt, vi har hele dagen. Okay. Sådan. Okay, det er fint, det er fint. Prøv at se. Prøv at se her. Skal du se noget derinde? Kan du se noget? Hvad kan du se? Et kort. Prøv at tage den ud. Prøv at vise den til alle sammen. Er det dit kort? Det er hendes kort. Tak for hjælpen, Katrine. Du må godt få den. Du må godt få den. Jeg har også lige en sidste trick, jeg vil vise, og der skal bruge... Værsgo. Ja, vi tager dig. Kom her. Okay. Du skal sidde ned. Vi kommer lige her. Du skal sidde ned. Okay. Jeg har to gafler, ikke? Du har vel en. Hvilken en skal vi bruge? Prøv at se. Nu er du ikke så gammel. Jeg ved ikke, om du har set filmen. Du skal lige sammen med undersøgning. Er det en mail? Der er ikke noget galt med den, ikke? Det er ikke sådan noget, der kan gå fra hinanden, eller noget, der kan hoppe helt vildt og sådan noget. Det er helt vildt normalt, ikke? Okay, prøv lige. Må jeg få den igen? Nu er du ikke så gammel. Jeg ved ikke, om du har set en film, der hedder Matrix. Det har du ikke. Altså, inde i filmen, ikke? Der kan det få ting til at bøje. Som her. Det er ret vildt. Nu er der rigtig mange, der tror, at jeg har noget i min ærmer og sådan noget, men vi går lige prøve en gang til her. Skal du ikke bøje en gang til? Er du ikke imponeret? Okay, vi kan lige prøve en gang til. Prøv at se.
Så er han faktisk bøjet af sig selv. Den må du godt få som et souvenir. Det var det. Ja, det var det, jeg havde for at vise. Hej.